Velkommen til en sommerudgave af Aftenkirke. I aften med et nyt programpunkt, Sommerstræk i græsset med Kirsten Nita. Jeg ved ikke helt præcist, hvad det er endnu, men det finder vi jo ud af lidt senere. Hun blev født i Viborg i bagkanten af ungdomsoprøret i 1969. Siden kom hun til København for at studere teologi på Københavns Universitet, og det blev hun færdig med i 99. Samtidig er hun journalist, forfatter og debattør, og så har hun blandt andet arbejdet for Danmarks Radio, Radio 24/7 og Ugebladet, eller Ugeavisen er det vel snarere, Udfordring. Og netop Udfordringen blev udgangspunktet for at invitere hende ind i studiet her i dag, for sammen har de nemlig lavet en meget spændende ny podcastserie med titlen Giv Gud en chance. Og det gør vi gerne. Så velkommen til dig, Iben Tranholm. Tak skal du have. Giv Gud en chance. Jeg synes, det er en herlig, skøn titel. Jeg ved ikke, kommer den bare sådan lige ud af det blå, eller går du grundet længe over den? Jeg tænkt noget tid over det, og jeg ville gerne have en titel, som var inviterende. Og det synes jeg, den er, at det med at give Gud en chance, altså hvem vil ikke gerne det, når det kommer et stykke? Ja. Fordi jeg gerne vil inddrage en type lyttere, som måske ikke normalt beskæftiger sig så meget med det at tro på Gud. Og det er dem, jeg har lavet podcasten til. Og den kommer vi meget, meget tættere ind i. Altså i vores aftentema, der hedder det sådan noget med erkendelsen. Et autentisk lys, liv hedder det, og så erkendelsen. Det der med at hvile i at vide, hvem man er, og det er måske i virkeligheden ret tydeligt, når jeg sådan hører din podcast, at man er ikke i tvivl om, at du er en troende kvinde, som gerne vil have gæsten for at opleve Gud og give Gud en chance. Har det været selve drivkraften for serien, at du har haft tro med i bagagen? Altså nu har jeg jo beskæftiget mig meget med religionens rolle i samfundet i mange år efterhånden, og skrevet klummer, og taget temperaturen på danskernes forhold til Gud, og skrevet om det, og lavet radio om det. Og jeg må bare erkende, at vi jo faktisk lever i en kultur, der er afkristnet. Vi har faktisk to generationer nu, som ikke rigtig har noget kendskab, og heller ikke nogen erfaring med det at tro. Der er en hel generation, hvis ikke to, det starter i min egen generation med, at man voksede op uden at tale med sine forældre om tro. Og man taler heller ikke med sine venner og med sine kammerater og i det hele taget med sine kolleger. Med sin omgangskreds taler man ikke om Gud i Danmark længere. Det er blevet noget meget tabubelagt på mange måder. Altså man går rundt og siger, at det er sådan en privat sag, men det er jo i virkeligheden noget sludder, er det ikke det? Jo, men der har lige lavet en ny undersøgelse faktisk på Syddansk Universitet, som viser, at 80% af alle danskere siger, at de inden for den seneste måned har haft et åndeligt behov. Hvad det åndelige behov er, det er altså ikke udspecificeret, men det vil sige, at de har tænkt over noget, som i hvert fald går ud over det mere almindelige menneskelige og det, vi bare sådan kalder dagliglivet. Og det er jo en stor gruppe faktisk, men de har ikke nogen at tale med dig. Og det, der har været min idé med den her podcast, det har jo været egentlig at lave et omvendt trosprogram. Det vil sige, at jeg inviterer en, som ikke tror. Normalt er vi jo vant til i trosprogrammer, i hvert fald på Danmarks Radio også ret i 24/7, at vi selvfølgelig skulle tale med nogen, der troede, når vi lavede trosprogrammer. Og jeg har faktisk gjort det modsatte. Kriteriet for at komme med i min podcast, det er, at man ikke tror. Og så er der pludselig også mange flere mennesker at vælge imellem. Ja. Og så beder jeg gæsten om at finde et personligt problem, som de ikke selv har formået at løse. Måske et eller andet punkt i deres liv, hvor de føler sig magtesløse. Og på grund af det, til trods for deres skepsis og deres mangel på tro, så er de villige til lige på det her punkt at give Gud en chance. Og det er så vores udgangspunkt for vores samtale. Det er ligesom de spilleregler, I aftaler på forhånd. Ligesom hvis du kommer til en psykolog og siger, jeg har det her problem. Ja. Og så er min opgave så, det er at prøve at hjælpe gæsten til at finde ud af, om den kristne tro og Gud kan hjælpe vedkommende med det her problem. Og selvfølgelig også videre i forhold til at få en tro i det hele taget. Og der har jeg så et fast indslag, hvor jeg også selv giver Gud en chance i hvert program, fordi at jeg overlader ordet til Gud, giver ordet til Gud,
et fast indslag, hvor at jeg slår op i Bibelen tilfældigt. Det vil sige, at jeg beder en bøn. Ja, det er faktisk meget, meget, meget specielt øjeblik, også ret intimt øjeblik. Ja, det er meget intenst øjeblik. Ja, men egentlig vil jeg også sige intimt, fordi vi er inde i privatsfæren for nogle mennesker, er det ikke det? Jo. Altså, når du beder en bøn for de der mennesker, som sidder der inde i det der studie, som ikke ved, om de vil give Gud en... De vil godt give Gud en chance, men har ikke rigtig... Hvordan tager de det? Er de lidt overrasket? Faktisk så oplever jeg, at de er glade for det. Og de kan godt lide det der med, for jeg siger, nu skal vi høre, hvad Gud vil sige til dig i den her situation. Og så beder jeg en bøn til Helligånden om at komme og lede os og åbne vores øjne og ører og give os de indsigter, som vi ikke kan give os selv. Fordi vi er jo vant til, på grund af psykologiseringen, at vi skal finde alle svarene i os selv. Og siger, nu overlader vi det til Gud og tale ind i den her situation. Og jeg understreger hver gang, at vi kan ikke kommandere med Gud. Og det vil sige, at Gud taler, hvis han vil. Det kan også være, at vi slår op på noget, hvor vi tænker, nå, men hvorfor det? Så den, hvad skal man sige, den mulighed kan der også være. Jeg har ikke prøvet det endnu. Jeg har kun prøvet, at det virkelig passede ind i situationen. Ja, og fordi jeg stoler på, at Gud vil sige noget til den her person. Det er min tro. Ja, for rent praktisk sker det jo det, at du beder så personen efterfølgende om at slå, og lukke øjnene, og slå op og slå tilfældigt, op tilfældigt sted. Ja. Og tage en finger og pege, og så der beder du dem om at læse op. Ja. Og specielt afsnittet med Brian Mørk, synes jeg gjorde et enormt indtryk på mig. Nu har han også en fantastisk stemme at læse op af samtidig med, ikke? Så han læser op der. Jeg synes, det var fuldstændig spot on, at det talte til ham, men han var ikke helt så sikker selv. Nej, han ville ikke overgive sig til det. Og det er jo noget af det, jeg oplever ved mine gæster, det er, at de kan gå et langt stykke hen ad vejen, men der kommer et punkt, hvor du skal overgive dig. Og det er enormt svært for moderne mennesker. Det er det der med, fordi vi er så trænet i, at det hele handler om, at jeg skal definere mig selv. Og jeg skal selv vælge, og jeg skal selv bestemme. Og jeg skal stole på mig selv, jeg skal tro på mig selv. Så det der med at overgive sig til Gud og sige, nu er det Gud, der ligesom fører an. Det er meget svært for mange mennesker. Men jeg oplever rent faktisk, at der sker noget med folk. Og der sker noget, når vi inviterer Guds ånd ind, og vi slår op i Bibelen. Så sker der noget, og jeg kan jo ikke forberede mig på det. Jeg kan jo ikke vide, hvilken retning af samtalen skal tage efter, vi har læst det. Nej. Så jeg skal jo også på en eller anden måde stole på, at Guds ånd viser os, hvor vi skal hen i programmet. Ja, selvfølgelig har jeg forberedt noget, fordi jeg ved, hvad min gæst er, og jeg har en formodning om, hvad der kunne være problemet, eller den barrieren eller blokeringen for, at vedkommende kan tro. Men der er et element i programmet, som er overnaturligt, og det synes jeg er enormt vigtigt for ligesom også at vise, at Gud er levende, og han griber ind. Og der prøver du så at sige, guide dem ind i at se, hvad er det egentlig, Gud vil fortælle til dig, lige præcis i den her tekst. Ja. Og det kan jo være mere eller mindre tydeligt for den, der nu sidder og er i studiet sammen med dig. Og specielt for Brian Mørk var det ikke så tydeligt. Jeg synes, det var fuldstændig tydeligt. Men reaktionsmønstret på dem, altså hvad gør du ved dem der, altså? Altså, jeg tror måske også for dem, at det er jo en ny situation. Det er jo en ny situation. De har ikke, den første gæst, jeg havde, har faktisk aldrig læst i Bibelen før. Havde ikke slået op i Bibelen nogensinde før. Så for mange af dem er det jo noget helt nyt. De har ikke prøvet det før. Men de er med på det. Og jeg siger det til dem, inden vi går i gang med at læse, eller går i gang med at optage, at vi har det her faste indslag, og det kommer til at foregå sådan og sådan. Der er ikke nogen, der har sagt, at det vil jeg ikke være med til. Jeg tror også det der med, altså... Folk er også lidt nysgerrige. Kunne Gud finde på at sige noget til mig i den her situation? Fordi, altså, godt nok tror mine gæster ikke på Gud, men jeg siger til dem, at de bliver nødt til at have en åbning på mindst 2%. Det er fordi, ligesom en sprække, fordi, man kan arbejde med. Fordi hvis de er fuldkommen lukket, så går det ikke. Fordi så bliver det bare en debat, eller en konfrontation mellem gæsten og mig. Det skal det ikke være. Altså, der må gerne være noget modstand. Jeg kan enormt godt lide, at gæsten har modstand. Fordi så er der ligesom noget at arbejde med. Så det er ikke noget problem, men der skal være den her lille åbning. Og det tror jeg, det er meget få mennesker, der ikke har det. Fordi de fleste mennesker kan godt alligevel, i hvert fald i deres tankevirksomhed, forestille sig, hvis der er en Gud, så kunne jeg godt tænke mig, at han greb ind i mit liv på den her måde, eller altså kunne jeg godt være åben for, at jeg ville tro på ham, hvis sådan og sådan og sådan. Efterspørger folk et egentligt mirakel, du ved, i... De var det fariserende, der sagde, vis os nu noget, ikke? Mm. Men Jesus siger, om I så får 10 af dem, så gør det ikke en forskel for jer. Altså, efterspørger de
efterspørger de noget meget, meget konkret? Nej, jeg tror mere, at de er usikre på, hvordan skal jeg kommunikere med Gud? Mm. Hvordan lyder det, hvis Gud taler til mig? Hvordan skal jeg forstå, hvad Gud vil med mig? Hvordan skal jeg forstå, hvad der står i Bibelen? Og hvordan skal jeg tro? Altså, hvad vil det sige at tro? Altså, som jeg startede med at sige, vi har jo i hvert fald to generationer, der ingen erfaring har med det her. Mm. Så for dem er det jo et helt nyt land. Og det er jo det, jeg sådan ligesom prøver på at hjælpe dem med at bevæge sig ind i. Så vi, nogle gange taler vi også meget lavpraktisk. Hvis Gud taler til mig, hvordan lyder det så? Det er der en, der spørger mig om i et afsnit. Altså, hvordan skal jeg forstå det? Hvis Gud taler, hvordan skal jeg så vide, det er ham, der taler til mig? Hvordan skal jeg fortolke det? Mm. Så derfor, folk har ikke, måske ikke nogen erfaring med at bede, for eksempel. De kender ikke til det at have en personlig relation med Gud. Så vi er jo nede i nogle helt, altså nogle helt, jeg har nær sagt, lavpraktiske detaljer. Mm. Hvordan skal jeg overhovedet henvende mig til Gud? Hvordan beder jeg? Altså, der er utrolig mange spørgsmål, eller hvad skal jeg sige, praksiser, som moderne mennesker ikke kender. Og spørgsmål, som de kommer med, som de aldrig har fået svar på, og måske heller aldrig har stillet, fordi, igen, de bevæger sig ikke i nogle cirkler, hvor man taler om det. I et af afsnittene, der ender du faktisk ud med at sige, ved du hvad, jeg vil rigtig gerne bede for dig. Mm. Og så siger vedkommende, lidt overrasket, tror jeg, sådan lidt, måske ligefrem chokeret, men hvor længe vil du det så? Og på en eller anden måde, så får du sagt, jamen, så lang tid det er nødvendigt, eller noget i den stil, ikke? Mm-hmm. Så har du simpelthen vedkommende på listen derhjemme? Altså, jeg beder for mine gæster hver dag. Jeg har altså selvfølgelig navne på dem, ikke? Og så beder jeg for dem, fordi at jeg ønsker virkelig for dem, at de får et forhold til Gud, de får en relation til Gud, og de må få en erfaring af hans kærlighed. Så, og jeg tror meget på forbøn. Jeg ved, hvor meget forbøn har betydet for mig, at andre har bedt for mig. Og det er utrolig vigtigt i den kristne tro, det er det der med, at vi er ikke alene. Altså, vi skal faktisk tage os af hinanden, og det er jo en del af den kristne broderkærlighed, næstekærlighed. Det er netop at se, at andre mennesker måske har svært med noget, og så må man bede for, at de får hjælp til det. Og der er mange eksempler på folk, der er blevet omvendt til kristendom alene på grund af andres forbøn. Mm. Altså sker der pludselig netop præcis det, som man ikke selv kan skabe, eller vi har jo den her forestilling om, som moderne mennesker, at vi kontrollerer rigtig mange ting, og vi ligesom kan planlægge, og vi kan selv bestemme, hvad der skal ske. Men der er jo rigtig mange ting, som vi ikke kan få til at ske. Og det er de ting, der kan ske, hvis man vil. Så det er meget vigtigt, og jeg synes også, det er så også spændende for mig at sige det, og se, hvordan de reagerer, fordi han var jo ved at falde ned af stolen, da jeg sagde det. Ja, fordi vi kan jo ikke se det, vi kan kun høre reaktionen. Nej, nu har jeg faktisk lavet et lille klip til Facebook, det der hedder en reel, hvor man kan se det, og han griner jo også, ikke? Fordi han siger, det var så Brian Mørk, som er komiker, og så siger jeg til ham, jeg beder for dig, indtil du kommer og siger, at du har set lys, og han hedder Brian Mørk, og det havde vi joket med tidligere i programmet. Og så var han bare helt flad af grin, ikke? Men jeg tror alligevel, det gjorde et indtryk på ham, fordi han sagde, at der er aldrig nogen, der har bedt for mig før. Det har jeg aldrig prøvet før. Og det synes jeg var meget tankevækkende, egentlig, han sagde. Vil du virkelig det? Det må du meget gerne. Det er der aldrig nogen, der har gjort før. Og det er præcis den oplevelse, jeg sidder tilbage med som lytter af podcasten, at han havde en, synes jeg vil kalde det en wow-oplevelse der, at du ville det. Og spørgsmålet er, hvad ligger der i det? Er det det, at du i det hele taget vil ofre tid på det? Eller er det overraskelsen over, at man overhovedet kan bede til Gud på vegne af et andet menneske? Jeg tror, det er begge dele. men så tror jeg heller ikke, man skal underkende, at vi jo alle sammen er skabt i Guds billede, hvad enten vi tror det eller ej. Det er i hvert fald det, som jeg tror på. Og derfor så har vi Guds aftryk i vores hjerter. Vi er jo skabt i Guds billede, det vil sige, at vi har også en erindring om Gud fra vores skabelse. Og det, uanset hvor forhærdet folk er, eller hvor langt væk de er fra Gud, så har de alligevel stadigvæk den erindring i sig. Og når du taler til det, til deres samvittighed, eller deres sjæl, eller hvad du nu vil kalde det, så er der alligevel noget, der minder dem om noget, som de længes efter. Også selvom det kan være meget langt væk. Og det synes jeg er det opmuntrende ved at lave programmet, det er, at man kan nå ind til det punkt i alle mennesker. Har du nogen kontakt med dem efterfølgende?
Ja, altså vi har jo aftalt flere af dem, at de skal komme igen om en halv års tid, og så skal vi se, hvordan det er gået. Vil I så prøve at lave... Ja, så vil de gerne. Altså har nogle af dem har jeg jo givet nogle råd om, at de selv skulle bede, og jeg så også beder for dem. Og så kan vi prøve at se om noget tid, måske gang efter jul i den nye sæson, om der er nogen, der har lyst til at komme ind og fortælle, hvordan at det er gået, om de er kommet tættere på Gud. Iben Tranholt, det har været super, super spændende. Jeg synes heller ikke helt, at vi er færdige, så det ville være helt fint, hvis du kunne komme igen i næste uge. Det vil jeg meget gerne. Det lyder rigtig godt. Desværre er der ikke mere tid i dag til det, for vi skal videre her i programmet, og det skal vi faktisk med et helt nyt programindslag, som hedder Sommerstræk i græsset. Og jeg tror, du måske kan få lov til at røre dig, men det må du jo lige så få fundet ud af om et øjeblik, når Kirsten Nita, giver sig i kast med det. Sidst i programmet, så kan du møde en anden dag. I mellemtiden, så vil jeg bare lige give dig en lille opfordring. Hvis ikke du endnu har hørt den her podcast, giv Gud en chance, så tag og tjek den ud. Du finder den overalt, hvor du plejer at lytte podcast. Altså, velkommen i min have. Vi skal ned og ligge på ryggen. Og jeg ved ikke helt. Jeg tror ikke, jeg gider at sige noget. Jeg tror bare, jeg vil invitere dig med ned på gulvet, og så bare mærk. Det er noget med bindevævskæder. Det er noget med at give slip. Det er noget med at trække vejret. Så ned på gulvet. Og jeg venter på dig. Vi ses. Start med at ligge på ryggen. Med bare armene ud til siden. Og så prøver du at have bøjet fødder i et stort afstand fra hinanden. Armene, dem lader du glide op over hovedet, så langt du nu kan. Fletter fingrene og trækker den ned bag nakken. Og her skal du prøve simpelthen at give slip på alt, hvad du har af spændinger. Prøv bare at trække vejret godt ned i maven. Mærk, hvordan maven hæver sig på indåndingen og giver slip på udåndingen. Når vi virkelig skal spænde af, eller hvad det hedder, give afspænding til kroppen, så skal vi også ind og have fat i vores bindevæv. Og det giver sig helst kun, når vi slapper helt af. Så du skal være så doven som overhovedet muligt. Er det ikke dejligt sådan en fredag? Så start med at lade knæene glide ud til den ene side. Bare give slip på dem og lad dem dumpe ned så langt de kan. Og så ligger du og trækker vejret. Måske kan du mærke, at der er noget, der spænder hen over ribbenene, ned over låret. Måske kan du mærke, at det spænder et eller andet sted. Så prøv at trække en god indånding ned til det sted, hvor du mærker spændingen. Så løfter du den fjerne albue op, trækker hovedet med over til siden, skubber albuen frem foran dig. Og så ligger vi lige lidt her. Det øverste ben kan du skubbe lidt bagud for at få et ekstra stræk. Skub albuen frem, skub benet bagud og bare ligge og træk vejret her. Slap af ned i maven. Nu skal du lade knæene blive, lad dem være. Så er det overkroppen, der giver slip. Og så glider du bare tilbage. Du mærker, hvordan du smelter ned i underlaget og lader tyngden gøre sit arbejde. Nu mærker du tyngden ned i skulderbladet. Mærk, hvordan du kan give slip på skulderbladet og mærke, at det næsten sådan smelter ned i din madras. Du kan også mærke nogle spændinger, måske ned over knæet eller ned igennem kroppen. Prøv at trække vejret ned til det sted, hvor det spænder. Og så glider du tilbage med knæene til midten. Det samme gør vi til den anden side. Lad knæene glide ud til den ene side. Og så tager du albuen. Jeg skal lige sådan. Så tager du albuen og løfter op til loftet, trækker hovedet med, skubber frem. Lad det øverste ben gå lidt tilbage, så du får et rigtig dejligt stræk hen over forsiden af maven. Nu skal du lade knæene være, og så glider overkroppen tilbage, tungt og afslappet, rigtig dovent, tilbage til rygliggende.
Og så kan det godt være, at du får et nyt stræk hen over. Det kan mærke, nogle gange kan mærke, at man ligner en flitsbue op over. Prøv at se, om du kan give efter, give slip helt bevidst på udåndingerne. Og så kommer knæene tilbage til sidst. Og det skal gå langsomt. Og når man gør det rigtig langsomt, så kan man også bruge sin vejrtrækning til at give slip på udåndingerne. Prøv det. Det er fantastisk. Hej. God weekend. Line number one, you're supposed to have it all together. And when they ask how you're doing, just smile and tell them never better. Line number two, everybody's life is perfect except yours. So keep your messes and your wounds and your secrets safe with you behind closed doors. Truth be told, the truth is rarely told. I say I'm fine, yeah I'm fine, oh I'm fine, hey I'm fine, but I'm not. And when it's out of control, I say it's under control, but it's not. And you know it, I don't know why it's so hard to admit it, when being honest is the only way to fix it. There's no failure, no fall, there's no sin you don't already know. So let the truth be told. Well, there's a sign on the door, says come as you are, but I doubt it. 'Cause if we lived like that was true, every Sunday morning pew would be crowded. Didn't you say church should look more like a hospital? A safe place for the sick, the sinner and the scarred and the prodigal like me. Well, truth be told, the truth is rarely told. Oh, am I the only one who says I'm fine? Yeah, I'm fine, oh, I'm fine. Hey, I'm fine, but I'm not. I'm broken, and when it's out of control, I say it's under control, but it's not, and you know it. Well, I don't know why it's so hard to admit it, but being honest is the only way to fix it. There's no failure, no fall, there's no sin you don't already know. So let the truth be told. Can I really stand here unashamed, knowing that your love for me won't change? Oh God, if that's really true, then let the truth be told. I say I'm fine, yeah I'm fine, oh I'm fine, hey I'm fine, but I'm not. I'm broken, and when it's out of control, I say it's under control, but it's not, and you know it. Well, I don't know why it's so hard to admit it, when being honest is the only way to fix it. There's no failure, no fault, there's no sin you don't already know. I know. There's no failure, no fault, there's no sin you don't already know. So let the truth be told. Thank you. Å være et autentisk menneske. Hva vil det si at være et autentisk menneske? Hva vil det si at være et ekte menneske? Er du et ekte menneske? Hvis du er et ekte menneske, så har du også en egenskap som heter erkjennelse. At erkjenne, at forstå, at innse virkeligheten som den er. Ja, altså virkeligheten som den er. Det er et stort begrep. Men jeg har det på den måten at hvis jeg klatre opp i en høy stie, så gør ikke det mer nå opp på gavlen for å male vinduet eller et eller annet. Altså, det er ikke så særlig, har det ikke så særlig godt med. Fordi jeg vet at jeg kan falle ned meget enkelt,
meget nemt faktisk. Nemmere end da jeg var 20 år. Så jeg erkender, at jeg ikke er 20 år længere og kan bare hoppe ned fra en stige på den måden. Så hvis jeg falder, så er det virkelig som en sæk kartofler. Og det er ikke noe jeg har lidt særlig lyst til. Også dette med at erkende, hvordan jeg er skruet sammen, fordi jeg er en impulsiv fyr. Jeg blev meget begejstret over ting ofte. Og det gør jo så, at hvis jeg står på et højt bjerg, for eksempel, ja, det kan være Mons Klint, eller det kan være oppe på, i Norge på denne prækestolen, som man kalder det, det vil sige den klippe, som går ud og lige lodret ned næsten. Jeg har jo set faktisk mennesker, som har stået der og viftet med armene og tænker, hold da fast, altså. Det er ikke lige mig, det må jeg sige. Fordi jeg erkender, at jeg ved ikke, hvad mine arme og ben kunne finde på. Altså, jeg ved, at jeg pludselig så kan... Nej, det er måske ikke på den måde, men jeg erkender, at jeg er bange for det. Og så holder jeg mig lidt tilbage fra de farlige situationer, som jeg er i stand til at observere og se på forhånd. Men, det er jo ikke alt det, det går, som man planlægger eller har tænkt. Og det har jo du også måske oplevet, at vi gør fejl i livet. Vi gør ting, som gør, at vi må erkende vårt nederlag. Vi må erkende, at ikke det gik, som man havde planlagt, eller gik, som man havde tænkt. Og der er to personer i Bibelen, som jeg gerne vil trække din opmærksomhed til lige her i aften. Det finder vi i Matteus evangeliet, det 27. kapitel, og det er en person, som vi måske ikke har lyst til at ligne. Altså, det, man har jo fået et øgenavne om den her person, Judas nemlig. Judas. Der er ikke rigtig nogen af os, der ønsker at være en Judas på noget som helst måde. Stakkars fyr, kan man sige. Altså, han kom galt af sted der, men han erkendte sit nederlag helt til sidst. Da Judas, som forrådte ham, så at han var blevet dømt, angrede han og bragte de 30 sølvpenge tilbage til ypperste præstene og de ældste og sagde, jeg har syndet og forrådt uskyldig blod. Men de svarede, hvad kommer det os ved? Det bliver din sag. Så kastede han sølvpengene ind i templet og forlod stedet og gik hen og hængte sig. Når det var en erkendelse, og han tog konsekvensen af sin erkendelse, han gik fuldstændig ned med flaget og gik hen og hængte sig. Han kunne simpelthen ikke se en udvej. Men han erkendte sin situation i det øjeblik. En anden person, som erkender sin situation, det er han, som vi finder i det 26. kapitel, altså et kapitel foran. Og det er Peter. Peter, han erkender også nogle ting. Og der står det, at når Peter var i denne gården, hvor der var retssager og så videre, og der var mange mennesker, og det var lidt koldt og køligt, og der var bål, som var tændt, og Peter, han stod også og varmede sig og håbede på lige at bare være sådan en anonym fyr, som stod der, som ingen ansat. Men lidt efter kom de, som stod der, hen til Peter og sagde, jo, sandelig, du er da også en af dem. Dit sprog røber dig. Der gav han sig til at banne og sværge. Måske havde han meget pænt sprog. Og så, det sprog, altså du snakker pænt. Det, du er en god fyr. Det, du er ikke som de her, som står rundt her. Og så begyndte han så at banne og sværge. Nå, så var han måske en, som ikke havde så pænt sprog. Eller det kan være, at det var en dialekt, det ved jeg ikke. Men han gav sig til at banne og sværge og sagde, jeg kender ikke det menneske. Jeg kender ikke det menneske. Og i det samme så galede hanen. Og Peter huskede det ord, Jesus havde sagt, før hanen galer, vil du fornægte mig 3 gange. Det var et nederlag for Peter. Det var virkelig et nederlag. Og hvad står der så? Gik han og hængte sig? Nej. Han gik ud og græd bitterlig. Men igennem igennem gråd, så sker der nogle ting. Det ligesom frigør nogle ting ind i vores krop, som gør, at vi måske kan se klart igen, eller i hvert fald klarere. Men Peter, han var også en person, som erkendte sin situation. Han erkendte sit nederlag, ligesom Judas, altså erkendte sit nederlag.
Men det, der er vigtigt, det er, hvad du gør bagefter. Hvad gør du bagefter? Hvordan håndterer du et nederlag? Eller hvordan håndterer du en erkendelse af en situation? Og der er den store forskel på de to mennesker. Fordi hvor den ene, han så bare, det, nu er det over. Jeg kan lige så godt gøre det slut. Så var det Peter, han var så ked af det. Men han rejste sig igen. Han rejste sig igen. Og han blev en af de mest fantastiske personer i Bibelgalleriet, som kæmpede for Jesus og forkyndte om ham. Han elskede Jesus. Og jeg tror, at det er det, der er vigtigt. Det er, hvad du gør bagefter, at du erkender en situation. For når du oplever en erkendelse, så er det en del af at være et ægte menneske. Og i det øjeblik, hvor du faktisk erkender en tilstand eller en situation, så er du et ægte menneske, autentisk menneske. Og det er noget, som vi alle sammen går ind for at skjule mange gange, fordi det er ikke altid, at vi har lyst til at vise andre mennesker det autentiske liv. For det er måske ringe eller sølle, og vi synes, at det er ikke så meget at vise frem. Men når vi erkender måske et nederlag, når du erkender et nederlag, eller at du har gået i en forkert retning, så er det om at gøre og vende om og gå i den rigtige retning eller en anden retning. Og det er den, som er vigtig, den situation, hvor du faktisk rejser dig og griber fat i noget, som gør, at du kan gå videre i livet. Det er at være et autentisk menneske, og det er at kende på den gode måde. Ved du hvad, Jesus har lovet dig at holde fast i dig, når du erkender. Når du er dernede, så har han lovet at række hånden ud og række armen ud og gøre, så at du kommer på sikker grund. Og jeg ved, at det virker, fordi jeg har prøvet det selv. Jeg har forsøgt at se ind i det dybe mørke. Og så er det, at man ser, at der er et eller andet holdepunkt. Men når du ser andre mennesker, som har dette dybe mørke, så sørg for, at du kan være dette holdepunkt til andre mennesker måske. Måske er det dig, Gud sender, for lige at hjælpe et andet menneske. Skal vi bede sammen? Vår far i himlen, vi er taknemmelige, fordi vi kan erkende vores situation, erkende vores tilstand, erkende alle de forhold, som vi ønsker skulle være anderledes. Og vi kan stå ved vores liv og være et autentisk, ægte menneske. Men når vi fejler, når vi ikke når op til idealet af det, vi selv har sat, eller måske det andre forventer af os, så beder vi om, at du må række din hånd ud. Og det gør du måske via andre mennesker. Det gør du via naturen, musikken, ting vi læser, ting vi husker. Ligesom Peter står der, husket på det, Jesus havde sagt i erkendelsen. Og det beder du om, at du må hjælpe os i den situation, her og nu, mens vi nu er sammen omkring skærmen. Hjælp os i dag, i denne weekend, i kommende uge og resten af vores liv. Det beder vi om i Jesu navn. Amen. Klæber sig til livet, livet bærer på sin død. Dagen flygter væk i tiden, himlen bliver aften rød. Snart har natten skygger vundet, alting bliver så tyst. Mørkt i skoven og mit bryst.
som flygter væk fra døden, får den som en tvunget nav. Den som farer vild i livet, finder dog sin egen grav. Vi har dødens lod til fælles, men må dø for os selv. Alting har en ende, således også denne uges udgave af Aftenkirke. Jeg kan til enkelt love dig, at vi kan mødes igen til gudstjeneste i morgen lørdag kl. 11, eller når det passer dig. Her på Webkirke så finder du både tidligere udsendelser af gudstjeneste og Aftenkirke, men du finder også musik og podcasten Den Store Fortælling. Og hvis du i dag har siddet og lyttet med til vores snak om ny podcast, giv Gud en chance. Og faktisk måske selv sidder og ønsker der, og vil prøve at give Gud en chance i dit liv, så kan det være, at du sidder og tænker, at det kunne være dejligt, hvis nogen vil bede for mig. Altså have forbønnen, som Iben talte om. Så skal du bare skrive til os på den sædvanlige adresse kontakt@webkirke.dk, så er vi klar til det. Og så er jeg øvrigt tilbage igen næste uge med Iben Tranholt til en ny snak. Det er Aftenkirke, det er fredag, det er kl. 20. Tak for i aften.